Hej alle sammen og velkommen tilbage til Tekket sammen med Skimmer Kompa, alias min gode ven Sebastian. Hej. Og han er også med episode 1 og 2, som episode 2 er på vej op nu, men det er den nok op, når I... Ja, never mind. Og der kan I se, det er Mondo, når han sidder nede. Det er Mark. Hej Mark. Hej, hej. Hej. Ja. Og vi skal i gang med at lagt tag. Kunne du skaffe dig selv nogle wooden tools? Nå, ja, ja. Jeg smider bare lige hurtigt alle de sticks og sådan noget, vi har. Og der ligger en wooden økse og noget der. Jamen, han kan få en masse wooden tools til mig. Ah, okay. To sekunder. Nej, ja, det kan vi skal lagt et marble tag, tænker jeg. Hvem var det? Det var mig. Jamen, jeg skal lige give dig nogle tools her. Ja, back. Jamen, jeg nakker bare lige noget træ. Nej, jeg kan give dig en skovl og noget just, lidt stentool, så der. Derfor vil jeg stadigvæk nok noget træ. Ja, yeah, okay så. Tak. Havde vi egentlig nogle lektier for til i morgen, andet end det der tysk? Nej, det tror jeg ikke. Det gider alle til alt ikke lave. Det ved jeg ikke, jeg hørte ikke efter. jeg var sygt træt, virkelig. Det har jeg også virkelig været i dag. Så er det tag. Perfekt. Godt nok. Og der er lidt super meget bøl. Smid det op i, sådan der. Popper dem. Hej Sebastian. Hej. Nå. Men så kom de andre sgu ikke med i den her episode, så skulle jeg have dem for dem. Åh, oh, gris! Jeg slagter Flemming! Vi kan heller ikke lide dem. Så. Nej. Nej, kraften trælt. Altså, Chris han kan ikke finde ud af det, så... Altså, jeg er stadigvæk rimelig nybegynder til det. Ja, og har du fortalt om den anden verden, Mathias? Der hvor du skubbede mig ud i laget? Jeg skubbede dig ikke ud, du valgte så bare at hoppe ned i lortet! Nej, det kan jeg så høre, det er lidt mening om. Og så giver du bare mig skylden for at fjerne stenen, der var under dig. Det gjorde jeg ikke, jeg stod i den anden. Okay. Jeg fjernede ikke det fucking sten. Og nu får jeg beskeder på Skype, det er sgu ikke godt. Bare fyr den på, vi ikke forstyrres. Jamen det kan jeg ikke, når jeg sidder og spiller. Oh. Jeg har sat den på F eller fuldskærm, så hvis jeg trykker stop nu, så skal jeg til at klippe to klips sammen. Og det er sådan rimelig træls, det gider jeg ikke. Nå, okay. Så Skype beskeder, når man kan kraftedme og vente. Hvad er det? Jeg tænkte på, om jeg kunne lave mine et eller andet sted, fordi det eneste, jeg gider, det er bare mine. Jamen, det er sgu fint. Vi skal også bruge nogle emerald tools og noget iron og noget forskellige shit. Det kender HP alt for godt, ikke? Ja, det gør jeg. Ja. Hvad for noget? Han er kun... typen, der kun miner. Åh, mining, det er også fucking fedt. Så jeg vil gerne med ned og hjælpe, men altså... Hej HP! Hej. Så stopper du op. Hej. Og så videre. Er det dig, der har... Hvem er det, der er smidt wooden tools ned i? Det er mig. Jeg hader wooden. Rubber. Altså, jeg samler dem op. Okay, dem der gider jeg ikke her. Du kan få en sten pickaxe. Jeg tænker, vi starter en mine. Det har du allerede gjort. Ja, ja. Men jeg begynder at grave lidt ned. Ja, ja. Tak. Tak. Tak, så går du igen. No. Det var fedt, hvis man kunne enchant en wooden pickaxe, bare for at være så mega ironisk. Hvad er det? Jeg tænkte lidt på, Mathias, hvor mange subscribers har du fået? Jamen altså, jeg havde jo 25, men så mistede jeg 2. Helt. Okay. Eller vent, nej, jeg har 22, jeg har mistet 3. Ja, mig og HP, vi indrømmer, at det er os, der har de unsubscribet. Ja, det er. Ja, ej, det er ikke. Skulle jeg lige sige, så er vi ikke klassekammerater længere. Okay. IRON! Jeg skubber dig ikke ned i lava, den her. Det er vi så godt nok heller ikke mig i hvert fald. Det er mit. Nå. Jeg bygger et hus for mig selv, jeg fik iron. Hej hej. Hold kæft. Oh my god, vi har fundet min. Har vi? Oh my pøl. Hvad fuck? Jeg skubber dig ikke ned den her gang. Jo, du gjorde. Det gjorde jeg sgu da ikke. Nej. Jeg skal lige op se, om vi har noget kul til at lave nogle torches. Ej, det bliver vist lige nødt til. Nå, hvad filen, hvordan? Ja, jeg er fanget. GG. Okay, jeg mener, vi har noget kul, vi når bare lige 3. Og så op med at skrive til mig, for fuck! Hvis det er krog, så kommer han med i næste episode. Vi kan ikke tage os af det lige nu. Så, 12. Jeg ved ikke, om man har nogen idé for, eller nogen chance for at komme op her. Eller om jeg bare har failet totalt. Jeg har godt nok sat det her på recipe mode. Ej, cheat mode, hvad er jeg for en fucking wanker, mand? Fuck da mig. Sådan der. Så jeg har lavet en fucking grim trap, men... Ja. Godt, Mark. Og der er kul! Og iron! Vent, er det guld? Nej, iron, okay. Så tager jeg... Plopper. Og kul, det tager jeg også. Plopper. Vi tager bare alle de ores, vi kan finde, uanset hvad det er. Ja, yeah. So that.
Den indstilling kan jeg godt lide. Så er der HP, han løber bare rundt over det hele og henter alt muligt lort. Men man skal altid finde alt det, man kan over os og sådan noget, fordi man ved aldrig, hvad man får brug for det. Ja. Det er så træls at skulle på jagt på det, efter det senere, og så glemme, hvor det er henne. Ups. Og satanede med. Det er så træls, jeg kan aldrig, jeg kan ikke bøvse, det kan jeg ikke. Lave, jeg kan, hvis jeg får turet opstød, men ellers så kan jeg ikke. Øj, der var sgu da noget kopper. Det er også hyggeligt. Jamen, det sker sådan noget en gang hvert år, at jeg slår en bøvs. Hold kæft, hvor er der meget kul, mand. Ahaha, creeper! Ahaha! Jeg kommer. Nej! Fuck. Så hører man, ej, der kommer en til. Ahaha! Ej, den storm på en kulde. Lidt hårdt. Mit grin, det er virkelig tøset. Det er helt vildt. Er det noget op, jeg skal tage? Hvis jeg kan høre sådan en kæmpe baggrundsstrøg på min mikrofon, så kan jeg godt sige, at det er min computer, der brænder af. Det tror jeg ikke, vi kan, så. Prøv at det er værd med Masses. Hvis han spiller et krævende spil, så lyder det, som om der er nogen, der støvsuger i baggrunden. Det er bare må jeg låne lidt fakler? Det må du, ja. Du må få 4. Ja. Men som jeg spurgte, er det noget, vi kan samle, som vi skal bruge? Hvis du kan finde noget, som vi kan bruge, samle det op. Det skulle da bare hakke en masse træ for helvede da. Ja. Okay, for helvede. Vi kan aldrig få nok træ. Du skal lave 15 træ-chests. For helvede. Det er det, vi plejer at have Lars og Chris med, HP. Ja. Det er for at hakke træ. Okay, vi går i gang med alt det vigtige, så hugger I træ. Og der, hvorfor er der en gris hernede? Der er en gris og en creeper. Dårlig kombo. Flæske i sikkerhed! Gå væk. Bum. Ej, hvor grisen er. Ej, der er en creeper-de-creeper-de-bar hernede. Og der er fundet en creeper igen. Aaaaaah! Og jeg har fundet uranium her. Ja, det har jeg også, men skeleton! Man kan ikke nakke uranium. Det er fucking fesen. Okay, når det er skelet, det kommer, så nakker jeg det. For sygt. Fuck, den her min, den er bare bollet. Sådan, den ved. Nå, okay, rolig. Ja, men jeg bliver så distræt, når der kommer nogle monster. Det er fint. Fik jeg lige den med? Det er fordi, du mister... Det er den grund til, at du mister subscribers. Det er, du ødelægger med jeres headset. Så vil jeg aldrig mere se din video. Åh, fuck up! Derp. Åh, så sidder min kat fucking og... Prøv at det er sgu da sjovt, hvis man sidder og skriger eller sådan et eller andet. Det er pisse sjovt at se folk blive bange. Fuck, jeg har fundet mere uranium. Mere kul og kopper. Jeg er sygt meget kopper. Det bliver bare en pain in the ass, som love hele vejen. Sådan, ja. Sådan det er bare. Sådan er liv. Hey, HP, det vi samlede op nede i nether, var det godt nok blaze rod? Har I været i nether allerede? Altså ikke her i, men altså i den der server, der vi startede op sammen. Lige så sige, at jeg skulle da kun lave 2 episoder. Det er sådan lidt. Prøv at altså hvis vi har været i nether allerede, så har vi kraftet med cheatet. For sygt. Det... Bare kommer ind. Vi har startet en ny server, og ej, hvor heldigt, vi har fundet et hus med alt muligt. Red Matter. Er du sindssyg? Så er vi bare cheatet for fuck. Så ligger der bare sådan et stykke cover midt i det hele. Oj, det her er lidt noget lort, Mark Block, kan du mærke det? Mark Block, kan du mærke? Ja, hvis jeg nu lige gør sådan her, og så... Hvad laver du? Så... Yes! Meanwhile... Fuck it! Nej, men det var bare... Jeg teleporter også lige home. Slash home. Det er korrekt. TP... Demon... Don... Nej, det er om... Nej, du skal skrive dit navn først. TP... Hjælper jeg til dig? Det gider vi ikke. Så vil jeg blive lidt mad på dig, men... fuck. Ej, jeg har ikke mere mad. Hvor er det, Bitter, Demon... Lava. Haha! Fuck. Nå, okay, jeg troede, du skulle til at blokere mig, så jeg ikke kunne komme ud. Nå. Så er fucking blevet sur. Så blev sur sådan lige med det hele. Okay. Ja. Yeah. Jeg bliver sulten. Lol, jeg har ikke lukket døren i hovedet på dig. jeg har fundet næsten en hel stak kul. Så kan vi irritere ham med det. Nej, så tager jeg bare de 28 stykker, jeg selv har. Ja. Så fucker jeg op for groft. Så dræber vi jer da. Så hvis vi skal sove, guys. Det lyder jo hyggeligt, Sebastian. Så nakker bare alt det mad, vi har. Jamen, jeg har en masse mad også. Jeg har 12. Mark, kom lige over til mig, så får du noget mad. Nå, men jeg er ikke...
Prøv at den bliver sulten far eller siden. Tag nu bare det mad for fuck. Har du toast? Hold da kæft! Jeg har noget med flæskekød her. Jeg skal have toast, bacon. Ja. Sko. Toast. Du kan ikke sige nej til bacon. Åh, det er emerald. Jeg har fucking glemt at sætte timer til. Åh, jeg kan ikke lige tage emerald. Så fyrer vi, så fyrer vi bare på, vi fyrer bare på, hvad vi tror. Ja. Ja, det går også godt nok. Ja. Fuck it. Okay, jeg har allerede to, jeg laver en diamant pickaxe. Jeg glemte også altid at sætte timer på den gang, hvor vi kørte. Okay. Ja. Ved hvad, fuck it, vi kører sgu, hvad vi kørt i nu? Vi har kørt i 10 minutter eller sådan noget. Fyrer bare. Lige meget. Ved du hvad, vi stopper sgu bare på et tidspunkt, og så bliver det nødt til at tage det for hvad det er. Så jeg har en iron pickaxe! Så er det lidt mere til at se. Så er det lidt mere til at se. Hvad kan han følge op til at snakke? Undskyld, hvad sagde du, Mark? Jeg siger, så er det lidt mere til seerne. Ja. Ja. Der kom bare en klippe. Var du træt? Nej. Vi skal lige sove, guys. Vi skal sove. Jeg har været i skole for første gang i 100 år. Jamen, vi har kun to senge. Det er lidt problem. Nå ja. Ja, og jeg er nede af min. Skal jeg lige sætte det til dig for at være sådan fucking cheater? Nej, skal jeg ikke. Ej. Det er nederen, det er nederen, det gider vi ikke. Nej, hvad? Hvor fuck er du henne? Jeg er nede i min. Skulle godt nok, jeg lader sovepisserne, vi kan teleporte til hinanden, i tilfælde noget går galt. Skulle ikke gælde, det er rimelig røv, hvis jeg... Skulle med til at sætte cobblestone i stedet for en furnace? Oh, det var smart. Det var min tog. Jeg owner bare de her zombier, sådan for sygt. Hold da en rød svamp. Lol, nu får det ud som om det er verdens mest sjældne ting. Jeg synes bare kun, at jeg finder de brune normalt. Så det er sådan. Du skal bare lede i en vine, så finder du røde all the way, mand. Ja, det er no, i hvert fald i mine, så er det som regel det eneste. Jamen, det er sygt langt siden jeg... der er Enderman og spiders ud foran vores hus. Det er sådan sygt langt siden jeg spiller sådan en ordentlig Minecraft. Jeg håber ikke, jeg har noget mod det, men jeg laver altså lige tools af de iron. Hold så op med at skrive til mig! Og jo, der kommer heste i det nye Snapchat. Det er snart. Ja, det har... Ja, i det nye Snapchat. Ja, det har jeg lige set. Der er en ny Snapchat. Hvor langt, hvor gammel er den her opdatering egentlig? Mika. Hvad er det her, det er? Meget bedre. Det her, det er 1, 2, 3 eller sådan noget? Nej, men det er nemlig fordi, det er også det, jeg tænker, fordi jeg synes det her, det ser lidt bekendt ud, som det, jeg plejer at spille på. Og oh my god. Så er det lige nok til, at en af jer kan få en diamantske fuck, jeg skal sætte torches af en mand. Hjælp! Hvad er der? Du dø! Lol, fuck, ej det der dør jo boss. Åh, jeg fik en CD. Nice. Og jeg har emerald nu. Det var fordi, men det var fucking nederen, fordi der var sådan en creeper, der var lige ved at eksplodere, ikke? Og så skyder skelettet den over i mig, så den var endnu tættere på at eksplodere. Okay, så har der en del goder i chesten. Mathias, hvorfor er der et kæmpe stort hul lige herude? Det var en creeper, der sprang. Det var ikke min skyld. Det var nok min skyld. Jeg er rimelig sikker på, at det var min skyld. Yeah. Jeg kækker for undskyld. Det er jo. Du må godt slå mig, hvis du har lov. Giv mig sådan en kindhest. Nej, ja. Okay. Ja, sådan går jeg ikke. Jeg skal lige ud og dræbe en endermand. Okay, tak. Jeg slår ham i fødderen. Jeg ved det godt. Kom nu her, endermanden. Fuck. Sådan der, så dræbte jeg en anden kop. Og han er der. Det lyder så klamt, når de teleporterer. Ej, han der får mig. Nu, jeg skal indenfor. Jeg tager det svin. Jeg har ham. Jeg fik ham. Ja. Fik that piece of shit. Fuck yeah. Jeg fik that piece of shit. Vi blander sådan lidt. Her, vil du have nogle torches? Mig? Ja. Nej, jeg har ikke. Så vil jeg nok hellere finde op. Ja. I den her min. Okay, jeg tror sgu, jeg går ned i minen igen. Nej, det venter til blive dag. Så kan vi også skaffe noget. Jeg ser flæsk! Jeg ser rigtig godt med flæsk på her. Det er helt så godt, det er flæsk. Flæske. Jeg tænker, vi skal også have nogle kakaobønner, sådan at vi bare kan få nogle cookies, sådan at vi har nok til at være noget at helbrede, sådan at vi ikke spiller alt det gode kød. Rubberwood! Når kød er der, så skal man jo spise det. Ja, men altså, det er bedre at bruge, når det er, at vi mangler sådan virkelig meget. Ja, men... Så men jeg leder sgu bare efter nogle kakaobønner. Så I spiser det der bare, når det er... Så I skal bare lade være med at nakke alle grise, så kan vi lave en farm med dem. Ja, der er fucking mange herovre. Og kul. Fuck, var det godt, mand. Der står 4 skeletter, og bare lige oven i mig er klar til at rape mig. Jamen, fuck, hvor er det Flemming, det her. Flemming? Hvem er Flemming?
Ja. Pedellen? Har du aldrig mødt pedellen, Flemming? Nå jo, men... Nå, jeg tror ikke, det var ham, vi snakker om. Åh jo! Er han med i Minecraft? Ja ja! Har du aldrig set Creeperen? De er 2 meter høje. Nå. Gunpowder for fuck, man! Nå, nå. Den var faktisk god. Ja ja! Fuck, jeg kører smooth lige nu, mand. Jeg kører fucker mange FPS, eller... Jeg kører 60... Ej, jeg kører 60, mener jeg gør. For når jeg optager med 30, så kører jeg altid med 60. Not today. Kan jeg få TP? Ja, jeg bare fyrer den op til hvorfor, hvorfor teleporterer du da ikke bare til Mark? Jamen, det er da også det, jeg gør. Nå, men jeg tror, du skal kan få et TP, som om vi skulle teleportere dig. Det kunne jeg også gøre, hvis jeg må ældre, altså. Jamen, det ville sgu da tage længere tid. Ja. Jeg er level 4, i tilfælde, at vi får lyst til en chart noget. Så skal I bare lige ringe til mig. Eller bare lige skrive til mig. Ja, ja, det er nok så meget. Simon, I kunne måske også bruge vores mund, og så... Ja, ja okay, jamen altså, det indgår jo også lidt som i at ringe til hinanden. Au, for helvede. Ej. Au, nå, jeg troede, du dræbte ham. Au, hold så op med at skrive! Au! Lad nu... Ej, HP! Hvad er det skæld? Hvad er det skæld? Der er creeper på huset, der er creeper på huset! Så sidder du og siger ondskab. Okay, guys, ved I hvad, jeg tæller lige til huset, så siger vi tak for i aften. Er det aften? Ja. Slash TP Anubiter. Hey! Mandono. Prøv lige, jeg skal have min ting, lad være. Stop. Lige nu her. Gå lidt tilbage til huset, så siger vi tak. Og farvel og sådan noget, så skal jeg lige ud og tjekke min Skype, hvad der sker. Fuck, der er mange creepers! Er det seriøst? Er det seriøst? Ser du, hvor mange der er, eller hvad? Ej, men du nakkede mig. Mig? Nå, gutter, lad være med at gå indenfor. Jeg har problemer herude. Nakkede jeg dig, Mark? Nej, I skal ikke. Lad være. Der er en creeper. Jamen, jeg prøver at se, om jeg kan få aggro. Mark, nakkede jeg dig? Ja, du gjorde. Undskyld, jeg troede, du var en zombie. Tænkte også, den smed rotten flesh. Det kan kun være en zombie. Bare? Ja, det var fordi, jeg nakkede en zombie selv. Au! Ah. I efter mig. Fucking tager det svin, mand. Her, jeg smider lidt i svær. Du har ikke noget svær. Nej, jeg havde ikke noget svær. Der er en kæft, der er mange mobs her. Okay, når vi er blevet færdige med dem, så siger vi lige farvel. Sådan her. Er det der nødvendigt? Og siger den der lyd. Det tænker jeg også lidt. Jeg elsker den lyd. Den dejlige lyd. Har jeg aldrig hørt den lyd før? Nå, vi skal sige farvel. Jeg er lige ved at jagte Jesper. Hvad har du fundet? Kom så her, gris. Oh, Mark, for fuck. Nå, det fuck, den dodger mig bare. Flæsken. Nej. Ah, hold så med at skrive. Nå, er I klar til tilfælde, guys? Ja, ja. Okay. Tak fordi I gav med. Husk at subscribe og sådan noget, og så ses vi bare i næste episode. Så vi farvel, drenge. Ej, lad være. Nå, farvel. Hej. We'll be right back.